Hvad så, kids? Her er Momse Jonna kommet for at fortælle jer, hvordan I rigtig kan ryste pengetræet. Når du hører rabatkoder, tænker du sikkert, åh, det er så bøvlet, og det tager en evighed på Reels. Men med Rabatta får du automatisk rabatkoder, når du online shopper. Rabatta er den sygeste browser extension, og du kan også downloade den som app til din phone. Så er der sparet kølige kontanter, når du alligevel skal købe det seneste drip. Og så er det gratis. Hvad f*** venter du på?